Hej alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal I lave et rektangel på gitter. Først starter du med at åbne GeoGebra. Så højreklikker du på musen inde på arket og trykker på akse. Nu skal der kun være et gitter på siden. Du skal nu trykke på knappen polygon og vælge den første. Derefter skal du klikke på et punkt på skærmen. Du skal nu lave en firkant, hvor siderne over for hinanden er lige lange og vinklerne er 90 grader. Firkanten hedder et rektangel. Træk nu musen hen til et andet punkt, der er lige ud for punkt A. Klik på punktet og træk musen nedad. Klik på et nyt punkt under punkt B, så der dannes endnu en linje. Linjen må ikke være lige så lang som den første. Før musen til venstre, så det sidste punkt ligger på linje med punkt A og C, og klik. For at afslutte rektanglen skal du trykke på punkt A. Du har nu lavet et rektangel på gitter i GeoGebra. Du skal nu finde sidelængderne af et rektangel. Det gør du ved at trykke på knappen vinkel og vælge knappen længde og klikke på det. Du skal nu trykke på en af siderne på rektanglen, og så får du resultatet af denne ene side. Nu skal du finde rektanglets vinkler. Det gør du ved at trykke på knappen længde og vælge den første valgmulighed. Hvis du nu vil finde ud af, hvad vinkel A er, skal du trykke på DAB. Det er vigtigt, at du vælger punkterne i den rækkefølge, for hvis du tager dem bagfra, altså BAD, så finder du vinklen udenpå. Du kan trykke fortryd op i hjørnet. Du har nu fundet vinkel A. Nu skal du finde omkredsen af et rektangel. Omkredsen er, når du plusser alle siderne på en figur sammen. Du skal klikke på knappen vinkel og vælge knappen længde og klikke på den. Så skal du bare trykke i midten af rektanglen, og så har du fundet omkredsen. Til sidst skal du finde arealet af rektanglen. Et areal er figurens flade. Du skal trykke på knappen længde og trykke på knappen areal. Så skal du bare klikke i midten af rektanglen, og så har du fundet areal.